De små haver med fest og farver og god stemning. Og god ven af huset, Peter Vest, er Peter. Dejligt at møde dig igen. Tak, tak. Og vi står lige her i en simpelthen festlig stemning. Vi står her blandet sammen med Holger Halberg, som du jo lige introducerede faktisk. Han kom en lille smule senere. Ja, han havde godt nok heldigvis brev med for sin mor, fordi han var kommet lidt for sent. Ikke? Men det var vi jo glade for, at han havde taget hende med i byen også. Så hun bliver en af de glade publikum til anden afdeling. Det håber vi. Men det er jo dejligt at se sådan MG Petersens familiehave med fyldt med mennesker. Helt proppet, og det kan jo ikke være meget bedre. Nej, det må man sige. Det må man sige, Peter. Men ved du hvad, du skal jo starte på scenen, så det kan være, at vi lige skal snakke, når koncerten er færdig, og høre, hvordan oplevelsen har været. Så vil jeg stå og tænke over noget begavet. Det glæder mig, og vi glæder os til anden afdeling, Peter. Tak for tusind det. Tusind tak. Ja, det var, og Holger, du er her. Ja, det er faktisk mig, der har fået Peter ind og spiller, ja. Efter forskellige snak over telefonen. Ja. Og da vi skulle herud, så kunne vi ikke komme til, fordi de kørte Iron Man. Min mor, hun bor jo i Hellerup. Ja. Så det var lidt af et forhindringsløb. Og ja, det er altså noget, det er godt for få og skidt for mange, når man kører sådan et løb der. Ja, det var det, du sagde. Ja, jeg synes, man kunne køre det over i Jylland, der er masser af plads. Men min mor sidder her, ja. Og hun er født og opvokset i Jakobis Allé ved Pil Allé. Ja. Ja, hun var her for 5 år siden, hvor Torgild var med sammen med Peter. Og det billede, jeg lavede på deres DVD, der er min mor med på, men det blev redigeret ud, så det er Torgild og Peter. Det var det sidste billede af Torgild, der var ude og optræde. Men det er jo fantastisk. Ja, og min mor har valgt dig med. Ja, og jeg sidder her, og du kan lige snakke med min mor. Det kan vi da. Vi kan da hilse på Lia. Skal vi? Lia, jeg håber, du kan høre os her til radioen. Nu er vi her i haverne. Hvordan er det at være med i dag? Hvordan er det at være her, mor? Er det? Undskyld, vi kan gøre lidt tættere på. Ja. Ja. Hvad siger du, mor? Hvordan er det at være her? Det er dejligt, for jeg har boet i Jakobus Allé som barn. Og hvad med musikken i dag? Hvordan synes du om sådan noget her musik, som Peter Vest her spiller? Jeg hører, du har oplevet ham før. Ja, det kan jeg ikke svare på. Nej. Men Lia, så vil jeg så spørge dig. Nu sidder vi her i det gode vejr. I får også lidt mad herude. Glæder du til at få lidt godt at spise? Ja, det glæder jeg mig selv. Og nu ved jeg ikke lige, at jeg synes, du lige skal fortælle lytterne, for jeg synes, det er imponerende. Hvor gammel er det, du er? 98. Ah, det er jo fantastisk, og du er frisk og har det godt på sådan en eftermiddag. Jo, det er rigtigt. Ja, det er, og jeg synes, vi skulle have alderen med, ikke, Holger? Det synes jeg er helt vildt. Fødselsdag i juli. I juli? Ja, hvis jeg lever, så bliver jeg 99. Hvis du lever, ved du, hvis du lever med den energi, du har nu, så er jeg sikker på, at det nok skal blive festligt. Ja. Og mor har det jo godt, fordi hun har Walter, der sidder lige ved siden af dig. Ja, og jeg har også fået en dejlig snak med Walter. Vi kan også lige sige hej til dig, Walter. Vi har snakket længe sammen, ja. Det har vi da. Og så sagde Holger, skulle vi ikke også lige bringe dig ind og gå eftermiddag til dig? Jo, det er da helt fint, jo. Ja. Må jeg lige høre dig om oplevelsen her i haven? Du har været her før også. Jeg har været her før, ja. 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 Hvad synes du om? Ja, det er da meget hyggeligt en gang imellem, jo. men du sagde... Nej, men du sagde det med musikken. Nej, det er jo det, der er lidt langt væk, synes jeg. Ja. At køre efter det, når man... bor ved nærheden, hvor der er noget lille derinde. Jo, men nu fik I jo kørelejlighed med Holger, ikke? Ja. Så. Ja, det er nemlig rigtigt. Det er godt, at han har en bil, jo. Ja, det er nemlig det, ikke? Men altså, jeg håber også, Walter, at du får en rigtig dejlig anden afdeling her af koncerten. Det håber også, ja. Tusind ja. Tak skal du have. Tak. Selv tak. Tak. Hej, hej. Søndag eftermiddag på De Små Haver, og et flot arrangement er lige slut. Det må vi bare sige med fest og farve, sang og bæreklang i bedste ånd. Peter Vest, det gik jo fantastisk. Ja, jeg er jo rigtig glad for, at der kom så mange mennesker. Der var næsten 300 forudbestillinger, og så blev det ovenkød godt vejr, så der har virkelig været gang i den her sang og bæreklang. Og det er jo noget af det bedste og det danske, mest danske, man kan tænke sig med de rødhvide duer og fadølen og lidt smørbrød osv. Så kan det ikke blive mere dansk, vel? Ej, det må man sige. Jeg sad også lige og tænkte på, at det er ligesom at sidde sådan nede i Italien eller et eller andet, der sad der i solen, inden I startede, ikke? Ja, det er rigtigt, ikke? Men Peter, de havde to sektioner her i De Små Haver, og jeg snakkede jo med Joachim, som står for den her MG Petersens familiehave allerede tilbage i april måned. Og der sagde han til mig, der går sådan en lille historie, det går lidt tilbage i hvert fald dit kendskab her til haven. Ja, jeg har jo kommet her i mange år, blandt andet sammen med min bror. Torle og jeg spillede jo sammen i hele 36 år. Så jeg var jo helt tilbage, da Åge, han havde de små haver, som han havde gennem 25 år. Okay. Så jeg elsker at synge herinde, fordi jeg synes, det er dansk, når det er bedst. Olsenbanden, Matador, Dyrehavsbakken og De Små Haver. Så bliver det ikke mere dansk. Når folk skulle indrejse i landet, i stedet for at skulle svare på alle mulige spørgsmål om Christian 4. og så videre, kunne de ellers sige, hvis du kan lide Olsenbanden og lide Matador og lide De Små Haver, så må du godt komme ind. Ja, men det er en idé til politikerne. Det må de gerne.
gerne tage til højde for at lave det som en prøve i stedet for alt det. Giv dem en frokost til de små haver. Ja, og hvis I synes, det er charmerende, så er I velkommen. Fantastisk, fantastisk. Men Peter, hvad er det, så du synes, der er så specielt, at når du står på scenen, kigger ud over det her fabelagtige sted, hvad er det, der ligesom giver dig noget, når du ser ud i haverne? Hvad er specielt ved det her sted? At der er jo så mange traditioner omkring det, ikke? Og jeg er noget af den alder, hvor jeg egentlig godt kan lide traditioner. Altså, jeg synes, det er rart, at der er nogle ting, der er blivende. Ja. Altså, jeg kan huske, da jeg var helt ung, der blev jeg medlem med noget, det danske populærautor. Det er jo sådan en overbygning af Koda. Og så blev der sagt til os nye unge medlemmer, at vi godt måtte sætte os over til de lidt ældre. Og jeg satte mig så over og snakkede med Otto Leisner, og han var mit store idol dengang. Og det var rigtig spændende. Og jeg kom også over, der sad sådan en krumpøjet mand. Og meget trist så han ud i gråt jakkesæt, ikke? Og så sagde jeg til ham, undskyld, jeg kender dem jo ikke så godt, men hvad har de skrevet, som jeg bør kende, ikke? Så sagde han, det er sommer, det er sol, og det er søndag. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Det var så Lethed, som har skrevet teksten til den, ikke? Ej, hvor sjovt. Og han var ellers ansat i et ministerium. Men altså, jeg kan godt lide de der traditioner, vi har. Især en tid, hvor alting er så forvirrende, og der sker så mange ting og fornyelser, og alting udvikler sig næsten hurtigere, end vi mennesker kan følge med. Nogle gange synes jeg jo, når man ser på, at f.eks. nu nedlægger man mere eller mindre postvæsenet, ikke? Men postvæsenet havde mange funktioner i gamle dage. Der var sådan en postbud, det var også en, der snakkede med folk, når han var rundt og kendte dem, og lige gik ind og fik en kop kaffe i ny og næ. Altså, alting bliver så hektisk, så i stedet for postbud, så bliver der brug for psykologer, ikke? Og der synes jeg jo altså, sådan en eftermiddag her, det tror jeg altså lige så godt, så mange piller og psykologer osv., at man sidder og har det hyggeligt og sjovt sammen og får lidt god mad og hører lidt musik. Så det vil jeg meget gerne være med til at bevare. Undgå så mange psykologer. Ja, nemlig. Det er også det, ikke? Så kan vi få noget glæde i stedet for, ikke? Altså, det er da det vigtigste, ikke? Det vil vi gerne. Hvordan ellers, Peter, her i den kommende tid, der sker jo spændende ting. Vi kan måske lige nævne Vesthuset. Vi kommer godt langt selv på fredag for at være med. Men fortæl os lige, hvad der skal ske. Der åbner jeg jo faktisk en café, fordi halvdelen af dem, vi har nede og optræde hos os, det er jo de store navne, som Jakob Haugaard og Tørrefisk, Erik Grip og Thomas Kjellrup osv., hvor der er fuldt hus. Men så er der en række mindre navne, som i og for sig er ganske udmærket, men de har ikke helt kunne fylde Vesthuset. Og så nu har vi jo købt det ejendom ved siden af, og der har vi lavet sådan en lille café, som åbner her på fredag. Og det bliver så for de lidt mere smalle navne, hvor der måske kun kommer en 30-35 stykker, hvor de så kan gå ind. Der er det så scene og det hele dagen også, hvor de kan være med. Så det er for ligesom i dag, der også når man skal bygge nye musiksteder, så bygger man nogle kæmpe koncertsale, hvor det jo virkelig kun er Ørken, Sønder og Niels Hausgaard, der kan fylde den, med Kim Larsen og sådan noget. Ja. Mens altså, at hele de nye lag af musik, de har svært ved at finde nogle steder, fordi for eksempel alle forsamlingshusene lukker, de mener inden for de næste 5-10 år, der lukker halvdelen af året af landets forsamlingshus. Og det er jo lidt trist, ikke? Fordi jeg mener, der er brug for små musiksteder til at det kan være fint at gå ind og vinde X-Factor, men vi har mange af dem, der blev nummer 2 for 2 år siden, de ringer så og vil gerne ud og spille. Og det har de så mulighed for, måske i det lille sted, i stedet for at tage ind i Tivols koncertsal. Så der kommer til at ske noget rigtig spændende. Vesthuset bliver ved med at være et sted i fremdrift og med nye tiltag, kan jeg høre. Det er jo min drøm i hvert fald, og nu er det jo så blevet en kombination af Vice Versus, og så denne her lille musikcafé, og så er det et musikmuseum. For de genre, som i Roskilde har, er der jo et fantastisk rockmuseum. Det er det, ja. For heavy og techno og rap og så videre. Hvor jeg har så lavet et lille museum for viser, folkemusik, country og slager og revyer og lignende ting. Ikke? Ja. For ligesom at lave en pendant og en parallel til det andet museum. Og så har vi jo også en sangskriverklub, hvor der er omkring 20-25 sangskriver, der sidder og mødes en gang eller to måneder og skriver sange sammen. Jamen altså, Peter, jeg kan jo høre, at det er jo helt fantastisk, og vi skal nok komme ned og dække det og vise mere til lytterne om åbningsreceptionen her fredag eftermiddag, så folk kan høre det i radioen. Det er jeg rigtig, rigtig glad for, fordi det er det, mit hjerte brænder for, og vi får ikke de store tilskud, vi får lidt fra kommunen og lidt forskellige, så vi er virkelig afhængige af, at der kommer en bunke glade mennesker. Og nu har vi også en fredagscafé, der kommer til at køre hver fredag, hvor nogen fra sangskuerklubben kommer og synger lidt, og der kan man så købe CD'er, men man kan også købe juleting, for jeg er jo ret glad for julen, så vi har fyldt med julenisser overalt også. Og der var det jo den 12. maj, der var stor reception på den nye sangskriverklubben CD, hvor vi var nede og oplevede. Det er rigtigt, ja. Og nu er jeg så selv udgivet en her, som er indspillet i Nashville, der hedder Favorites, med alle mine favoritter.
Og den har jeg været rigtig glad for. Den har fået faktisk ret gode anmeldelser i nogle engelske og amerikanske ugeblade, eller hvad det, musikblade. Ja, ja. Så det er jo dejligt. Og jeg så lige, at selv nogle af jeres kollegaer på P5, der var den et par numre mellem de 10 mest spillede den sidste uge. Ja, hvor dejligt. Så nu, jeg troede jo, jeg skulle satse ind i fremtiden på Roskilde Nærradio. Men... tak for det, Peter. Men du kan tage, den kan du sætte til hat på. Ja, det er meget hyggeligt, at filianerne også spiller lidt, ikke? Det elsker vi, det elsker vi. Så skal jeg bare lige høre dig, Peter, inden vi afslutter. Nu er vi her i haven. Skal I sidde og have lidt nu, eller skal I hjem bare Christian nu her? Vi skal nok lige have et lille stykke smørbrød, ikke? Det synes jeg. Det har I fortjent. Lille Gepunktenheimer glider nok også ned, ikke? Jamen, Peter, vi glæder os allerede til den store åbningsreception på fredag, og vil selvfølgelig sige petervest.dk hjemmesiden, og rigtig meget held og lykke, Peter, med caféen dernede. Tak, og I skal være så hjertelig velkommen. Eller også alle andre lytterne, hvis de kommer forbi. Der er gratis mad at drikke i 2 timer, så der kan man da godt nå at få det. Ja, det synes jeg, når vi ligger tæt på stationen 15-17 fredag. Helt sikkert. Peter, hjertelig tak for en dejlig snak som altid. Det var